Velkommen til Bierstørrelse fra Bierstørrelse Brewhouse. Den video her, den handler om, hvordan du tørrer humle, og hvor meget du skal bruge, når du bruger din egen humle i din øl. Husk lige, hvis du godt kan lide videoen, så skal du lige trykke like og subscribe hernede i hjørnet. Så hjælper du kanalen, og du gør mig rigtig, rigtig glad, og du får de nyeste videoer direkte i dit YouTube feed. Og selvfølgelig kan du også finde mig på Facebook og Instagram. Når man har humle i sin have, eller hvis man finder det andre steder, det vil jeg dog ikke anbefale at bruge vildhumle, fordi der er som regel ikke ret meget lupulin i, og det her som egentlig gør, at den både smager af noget og bliver bitter. Men dem, man gror i sin egen have, den kan man sagtens bruge i sin øl. Når det begynder at blive brun i spidserne og har det her gule lupulin er tydeligt inde i kopperne, jamen, så er den klar til at blive plukket, og det er typisk her i september måned. Og det, man så skal gøre, hvis man, jeg synes, man bør tørre dem først. Og det kan man gøre på flere måder. Man kan hænge dem op og lade dem tørre i cirka 48 timer. Et tørt sted. Gerne også lidt køligt måske. Og ellers så kan man putte dem i ovnen ved 60 grader. Og så lige tjekke til dem hver 20 minut. Og når de så er tørre, jamen, så er de sådan set klar til at blive brugt. Den måde, man så skal opbevare dem på, indtil man skal bruge dem, der vil jeg foreslå, og det her det er rigtig vigtigt, at de er tørre, for ellers begynder de simpelthen at rådne og opløse, at vakuumpakke dem, og så putte dem i fryseren, men det bedste er bare at få dem brugt med det samme. Så ja, og den mængde, man skal bruge, hvis man har regnet ud, at man skal bruge i form af pellets, at man cirka skal bruge 10 gram, jamen så vil det være 50 gram af sin egen humle, man skal bruge. Så forholdet er altså 1-5. Så man skal bruge 5 gange så meget frisk humle, som man bruger i forhold til pellets. Det var sådan set det. Husk lige at trykke like og subscribe nede i hjørnet hernede. Og hvis du har nogle spørgsmål, så kan du selvfølgelig skrive dem nede i kommentarerne. Så skal jeg nok svare på dem dernede. Og du kan også følge mig på Instagram og Facebook. Og hvis du lige bliver hængende, så kan du se, at der kommer nogle film herop, som YouTube foreslår, du skal se. Og ellers så er det bare at have glædelig bryg derude.